Installation og præsentation af vores elektriske spilsæt. Fastgør det elektriske spil til aluminiumsstangen. Skru håndtaget på den. Tilslut derefter strømkablet til batteriet. Bekræft, om fjernbetjeningen og kontakten virker. Monter derefter samlingen på din Nordau David. Stræk kablet ved hjælp af fjernbetjeningen eller tromleudløserknappen, indtil det når din jolle. Hæng karabinhagen. Og din jolle er klar til at blive rejst uden besvær. Dette spil er også tilgængeligt på vores hjemmeside i manual eller med kabel til din båds batteri. Når det er hævet og fastgjort på platformen, skal du huske at fjerne spillet for at undgå skader. Tøv ikke med at lægge et like og se vores hjemmeside og sociale medier.